Rockstars! Rockstars! For nylig afholdte P3 casting til talentkonkurrencen Rockstars. Vi har bandet og konceptet, men mangler forsangeren, frontfiguren, rockstjernen til pengemaskinen og mediecirkuset Rockstars. Næsten 2.000 håbefulde unge mødte op til castingen i København, fedt nok, mand. Aarhus og Aalborg for at udleve drømmen om at få en pladekontrakt og blive rockstar. Børneradio mødte nogle af de mange wannabes i køen udenfor. T. Sørensen, Aarhus. Altså, jeg går virkelig op i det her, så jeg har sagt mit job op for at komme herned, for jeg virkelig... nu kan jeg slet ikke tage mig sammen, men jeg mener bare så meget med det her. Så go, T. Sørensen, go, siger jeg til mig selv. Det bliver for stort, mand! Rockstars! Nå ja, så jeg lige fjerneren og auditions til rockstjerneren, så fløj jeg ned på jammeren og fræse igennem blokken. Bare lige for at komme ned og lure. Griner! Jeg er totalt glad for, at Rockstars endelig er kommet til Danmark. Ej, der er bare totalt mange lækre fyre her. Sådan med tatoveringer, piercinger, læderbukser, langt hår, sådan noget. Lige noget for mig. Jeg synes bare, det er totalt nice. Jeg hedder Kriller. Jeg kommer ned fra Esbjerg. Jeg spiller dødsmetal. Jeg er meget flink sådan. Jeg har bare ikke øvet mig så meget. Men det er fedt død, mand. Indenfor sad dommerpanelet klar til at bedømme de mange fremmødte. Dommerpanelet til Rockstars er nøje udvalgt og består af manager og bandpromoter Simon Klunker. Ja, jeg er meget begejstret for at være med i projektet, og jeg er sikker på, at vi nok skal finde den, som har det, vi i branchen kalder den rette personality, og få lavet Danmarks bedste rockplade nogensinde. Rockjournalisten og ex-roadien Kraftedme-manden og pladeproduceren Willy Varmen. Bare kald mig Onkel Willy. Det gælder om at stay hip to the game. Skud til alle mine homies. God eftermiddag. Det er dejligt at se, at I er kommet så mange. Jeg synes, I skal starte med at give jer selv en stor hånd. Ja, og nu har I jo lært os at kende, så nu er det vel på tide, vi lærer jer at kende, så lad os komme i gang med auditions. Wow, yeah, wow, yeah. Vi brænder Guds børn på bålet. Du har virkelig det, vi i branchen kalder den rette personality. Kraftedme, mand. Vi vil rigtig gerne se dig til audition i morgen. Ja, jeg ville jo have spillet Guns N' Roses, men nu får I denne her. Skaben du. Alle piger er glade for sømænd, og de smiler så artigt til farmand her. Hej. Der bredte sig straks en god stemning blandt deltagerne foran cirkusbygningen, som hurtigt fandt den fælles ånd. We are family! Bror, jeg vil gøre alt for at blive kendt, mand. Bror, jeg laver pornobilleder med Sofie fra Popstart. Hey, jeg ved, hun har brug for pengene. Jeg vil gøre alt for at blive kendt, mand. Okay, vi laver en blad, så skyder jeg mig selv. Torben her, jeg kender sgu det her game ud af en, mand. Jeg har kraftedeme prøvet at sælge 80.000 plader mange gange, mand. Jeg skulle da have været med i Nick og Jay, mand. Nick og Jay og Torben skulle da have heddet, mand. Hvad siger I til den, mand? Men så fik jeg lige tilbudt som modelkontrakt nede i Milano, ikke? Så smutter jeg sgu lige dernede. Ja, der var lige et par lækre knips i kassen der. Klik. Du ved, så lige afsted tilbage på Concorde-style første klasse. Tilbage at være rockstar. God dag, Danmark. Midt i alt larmen lå en langhåret heavy-rocker og så en 5-dages brændert ud. Hold da kæft, mand. Det er sgu da Johnny Hefti, der ligger der. Hvad så, mand? Hallo, kom ind. Hvem er Allan? Hvad er klokken? Hvad er 3:15? Ej, jeg hader at stå tidligt op. Hvad laver alle de mennesker her? Det er omforening. Nej, mand. Der er audition til Rockstars. Kom, lad os gå derind. Rockstar? Jeg er sgu da rockstar. Ja, der er gratis bajer. Mukken røv til dit ansigt, mand. Lad os komme derind og gå på druk. Indenfor var man gået i gang med audition, og deltagerne skulle en for en vise de 3 dommere, hvorfor lige netop de havde fortjent at blive rockstar. There's a lady who's sure all that glitters is gold.
And she's buying a stairway to heaven. Desværre. Du har ikke lige helt det, vi leder efter i Rockstar-projektet. Dine tænder, de er simpelthen ikke gule nok. Nej, der er ikke nok bad boy i dig. Næste! Du kan gøre, hvad du vil, men... Næste! Altså, jeg kan godt nok ikke spille med noget, men altså... Han kender sgu da ham, der Stig fra D&D. Kraftedeme, mand. Gamle Johnny! Hvad, skal jeg bare spille nu? Ja, lad os se, om du har det, vi i branchen kalder den rette personality. Det er totalt systemet, det der. Lad os lave en kæmpe stor guitar ud af ungdomshuset. Og så streng ud over det hele. Og så spil på telefontrådene. Og tal med alle børnene i hele byen. Og lave en park. Hej, jeg hedder Louise. Hej så, din homegirl. Det var sammen med Bootylicious. Hvad vil du synge for gamle onkel Willy, hva'? Jeg vil rigtig gerne synge en sang, der hedder 3 blodrøde roser. Ja, du starter bare, når du er klar, ikke? 3 blodrøde roser. Ja, jeg har aldrig hørt så meget lyd komme ud af sådan en lille pige. Kraftedeme, mand. Ja, og du hedder så Dødsbo. Vi kan jo se her i papirerne, du har meget erfaring med dødsmetal. Det er jo spændende. Bare gå i gang. Okay. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ja, tak, Bo. Ja, tak. Jeg synes virkelig, det er lige, hvad vi leder efter. Han har hele pakken, det må man sige. Kraftedeme, mand. Ja, Bo, vi vil rigtig gerne se dig til næste audition. Okay, fedt nok.